Mit navn er Elisabeth Haslund, og jeg arbejder for UNHCR, FN's flygtningeorganisation. Jeg står i Bentiu i det nordlige Sydsudan. Det er et af de områder, hvor man virkelig kan se, hvordan konsekvenserne af klimaforandringerne påvirker 100.000vis af mennesker og er med til at tvinge mennesker på flugt. Og hele det her område har faktisk oplevet en krise oven på krisen. I årevis var der blodig borgerkrig, konflikt, som sendte mennesker på flugt. Nu er freden kommet tilbage, og nu er det så oversvømmelserne. For 3,5 år i træk, jamen der har der været massive oversvømmelser. Så hele området her, der huser 350.000 internt fordrevne, jamen det er helt isoleret af vandet. Der er ingen veje til og fra. Man kan kun bruge både eller flyve. Det er beskyttet af høje diger, der ligger hele vejen rundt om de her lejre for internt fordrevne. Og det er blandt andet noget af det, UNHCR gør sammen med vores partnere. Vi reparerer digerne, når der er lækager. Vi har vandpumpesystemer, så vi kan pumpe vandet tilbage ud over digerne. Og så udleverer vi selvfølgelig også nødhjælp, helt basale ting som presenninger, spande, køkkensæt, som der er hårdt brug for. Det er blandt andet med bidrag fra Danmark, at vi er i stand til at gøre det her. For Sydsudan er også en af de her glemte og oversete kriser, som vi ikke hører så meget om. Men bidragene fra Danmark er med til at gøre, at UNHCR kan være her, kan hjælpe de her mennesker, der ellers er fuldstændig isoleret i de her massive oversvømmelser. Så tak Danmark. Det betyder en verden til forskel for de her mennesker.